Hej, mit navn er Lars Frost. Jeg vil fortælle lidt om solcelleanlæg. Der er ligesom to begreber, du måske har hørt. Det er solcelleanlæg og så solfangere. Solcelleanlæg, det er til at producere strøm, og solfangere, det er til at producere varmt vand. Og det jeg vil fortælle om her, det er solcelleanlæg til at producere strøm. Og for at gøre det, så skal man altså have en god portion solceller, solcellepaneler, som dem her. Man sætter op på taget, og man får selvfølgelig det bedste resultat, når man placerer dem sydpå, mod syd. Og så skal man have en inverter, som den her. Og når du har en inverter for os, så er der faktisk lidt bonus. Det er, at du kan følge produktionen, du kan tilslutte din computer, så får du lige et stykke software, og så kan du sætte stikket her til inverteren, og så kan du se, hvordan det producerer. Så sådan er et solcelleanlæg. Inverter og solcellepanel. Det er sådan, at det inverteren gør, det er, at den strøm, der kommer fra panelerne, solcellepanelerne, det er 24 volt, og den laver det så om til 230 volt. Og det man så gør, når man producerer strøm, f.eks. om sommeren mere strøm, end man bruger, så sender man det ud på en af de faser, man har i huset, og sender det ud til elværket. Og når man så om vinteren f.eks. ikke får produceret nok strøm, så henter man det igen.